det er et dejligt arrangement, fordi at folk lige kommer ud og rører sig og får noget ekstra energi. Og det er simpelthen det, det handler om, for ikke at blive træt på gamle dage, så skal de ud og have nogle rigtig gode oplevelser. Og det får de blandt andet ved at have sådan en som mig ansat, så har jeg sørget for, at de får nogle rigtig gode ting at gå op i, ting de kan deltage i. Og de kan huske det her om et år, det garanterer jeg for. Og det er den bedste fest på hele året, det er Tingagers Danseband.